Ja, vi står her på det danske svar på en 500 barrasomesteren over dem alle. David Gulager, godmorgen og velkommen. Godmorgen. Det skal handle om de her tre vidunder i vores ugens gadgets-indslag. Ja. Det er kaffemaskiner. Det er kaffemaskiner, lige præcis. Fuldautomatiske kaffemaskiner. Ja, tak. Og det er jo kaffemaskiner i tre forskellige prisklasser. Det er vi enige om, ikke? Det må man sige. Starten herover med den billige udgave. Det er Nespresso, ja. Det er en til 2.000 kroner. Ja. Som er, altså, med, man kan få den i flere forskellige varianter. Men den her med huset her. Kaffe selvfølgelig. Og så har den altså også en mælkevarmer på siden, som jeg også vil køre. Hvad med den der Insaeco? Insaeco, det er egentlig sådan en lidt mere avanceret udgave end den her. Men stadigvæk, altså der er fire taster foran, det vil sige, det er ganske enkelt at finde ud af, om det skal være stærkt, skal det være mild, skal det være stor kop, skal det være lille kop og tænd og sluk. Og så er der altså lige sådan en mælketud her. Så er der den her. Det er jo, hvis jeg ved det ikke, det er, hvis man har tænkt sig, at jeg åbner dig en café, så er det den her maskine-agtigt, ikke? Det her, det er jo... Det må man sige. Altså, den kan både lave macchiato og cappuccino og caffè latte, og jeg skal komme efter den. Lad os starte over i den billige ende herovre, og ikke dermed, at det er negativt overhovedet, for jeg har en tilsvarer derhjemme. Ja. Det er en Nespresso-maskine. Det er nemlig. Og Nespresso-maskinen, de kører på lidt et andet system end de her, hvor de her, de kører med hele kaffebønner, så kan man altså få sådan nogle små kapsler. Mm. Og det er jo ret smart, når man, altså fordi kaffebønner og andet, det kan jo svine, det kan fylde. Mm. Sådan nogle her, der kan man altså skifte smag også, hver gang man skal have en ny kop. Prøv at vise, hvordan man gør. Ja, det er sådan set meget enkelt. Der bliver bare simpelthen puttet en ned her. Whoopsie. Og så koppen ind under. Og så tager vi en kop. Og så trykker vi, hvis vi skal lige have en espresso der. Så kører den. Hvad er forskellen på en café au lait og en latte? Det er noget med mælken og skummet mælk og... Er det ikke noget med andelen af mælk? Der skulle vi nok lige have været rundt på studietur, inden vi begyndte at teste de her maskiner. Men så er der simpelthen en frisk kaffe. Ja. Og den der kapsel. Kapslen, den er, når jeg så er færdig, så hiver den bare op, så kører den ned i det. Og så når jeg er helt færdig, så tager jeg simpelthen bare den ud og smider kapslen ud. Der er ikke noget her, der sviner eller noget som helst. Det er jo meget enkelt. Er det et smart system, det her? Jeg synes faktisk, det er et rigtig, rigtig smart system. Og det der, man kan skifte smag hver gang, man skal have en ny kop, det er jo altså... Det synes jeg er ret lækkert. Så er der den der mælkeskummer, pisker, skråstreg varmer ved siden af. Og der kan jeg så sige af personlig erfaring, vi har haft tre forskellige af dem der derhjemme, fordi at systemet ikke fungerer helt optimalt hver eneste gang. Hvad er din oplevelse af den, David? Jamen, jeg har det faktisk præcis samme, og nu kan se nu her. Nu har jeg faktisk fået skummet lidt over her, som man siger. Og det betyder altså, jeg har faktisk også nogle gange nogle problemer med kaffen. Eller med mælken, det giver der faktisk ret i. Så fordelene ved den? Fordelen ved, at det er jo enkelt at gå til. Der er to knapper, og du kan skifte smag hver gang, du skal have en ny kop. Ulemperne? Ja, altså, du får ikke hele de der funktionaliteter som denne her. Mælkevarmeren er også et problem. Og så, så er der faktisk ikke andre ulemper end det, synes jeg. Så det er fint også. Lad os tage Seikoen her. Den koster 6.000 kroner. 6.000 kroner lige præcis. Så er den da også betalt, som man siger. Så har du betalt lidt ekstra. Jo. Det må man sige. Er den det værd? Altså, jeg synes faktisk, den er værd. Jeg har haft dem alle sammen hjemme i nogle weekender og prøvet mig frem og så videre, og jeg er faktisk ret glad for den her, det må jeg sige. Men altså, det er... Det vil jeg komme ind på, fordi det er noget at gøre med den her... Det er lidt svært at forklare, fordi når du står og laver kaffe, så har jeg det her. Det er fint nok, at jeg står og trykker på en knap, og så laver den kaffen for mig. Her får jeg ligesom lov til at nørde lidt mere. Altså, jeg står med en mælkevarmer, du ved, og står og ligesom lader som om, jeg er på café derhjemme i køkkenet. Det tiltaler mig lidt. Du er italiener, simpelthen. Det er det, du står og siger, simpelthen. Det er det, du har hjemme. Der er lidt mere maskine, ikke? Der er lidt mere maskine. Altså, der er bare det, der knuser og sådan nogle ting. Ja, det er bare det der lyd du kan dufte kaffen. Var det sådan en Anders? Ja, det er sådan en Anders. Jeg tror, det er større. Jeg har lige den der lidt større. Det findes ikke større. Nej, det er lige meget. Og hvad gør man så, hvis man skal have kaffe her? Så trykker man bare på et eller andet. Vi tager lige en kop. Så eksploderer den om 2 sekunder. Det er svært at stå med. Så er vi der. Der er en lille kop. Og så kører den. Og det er altså til Stockholm, jeg har aflyst, kan jeg så sige, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i det. Men du skal også lige se ud af døren, hvis man sidder og ser fjernsyn nu. Men tak for det. Du laver da slet ikke fjernsyn. Hvad sker der så nu, da kaffen kommer ud? Det er klar over. Ja, lige præcis. Og altså, som jeg sagde før, så er det en utrolig enkel maskine. 4 knapper. Stor, lille kop. Hvor stærk skal den være? Det vil sige, at du meget enkelt bare kan få dig en kop kaffe, ikke? Hvad er fordelen og ulemperne ved den her maskine? Fordelen først? Fordelen igen, det er så enkelt. Og der er også hele kaffe
kaffemur, som du kværner kaffen, det synes jeg også er super. Og så den her mælketun, nu tager det desværre et stykke tid, før den begynder at varme op og sådan noget. Men hele det her sådan autentisk fornemmelse, synes jeg helt klart er en stor fordel ved det. Og det er hvad er der ulemper? Ulemper? Jamen igen, altså, der mangler nogle funktionaliteter, som den her blandet har, og så, altså, så tager den umådelig lang tid om at varme op. Det skal man så også vende sig til med nogle af fuldautomatiske maskiner. Så skal vi herover. Yes. Den koster 10.999 kroner. Ja, det er. Den er også prima donna. Det er måske det rigtige navn i forhold til prisklassen. Ja, det må men altså, det her, det er jo som sagt, hvis man godt kunne tænke sig at have en café eller hvad. Det er det i hvert fald. Der er godt på vej, ikke? Jo, det må man sige. Der er jo det hele. Altså, det er bare det, der du kan lave kaffe macchiato og cappuccino on the go, kan man så sige. Ja. Det er jo... Det giver sig selv, at det er sådan en maskine, du skal have stående, hvis du vil have en lille afstand. Du skal også have en café for at have plads til den. Ja, det er det. Altså, det er... Og vand, hvor hælder man det i den? Jamen, der er container i hver især, hvor de står og laver så, container. Jeg laver lige noget mere kaffe. Det er bare vand. Hvis David, du skulle vælge en af dem her, ikke? Ja. Hvilken en skulle du så vælge, hvis man måske ser bort fra prisen? Hvis man ser bort fra prisen, så vil jeg vælge ham her. Mm-hmm. At det er igen den her autentiske fornemmelse. Den her er simpelthen for stor, den er for avanceret. Altså det er fair nok, hvis man virkelig går op i de der ting, men så skal tingene også fungere rigtigt, og det gør den altså ikke helt med den unge en her. Hvor, altså når jeg bare laver en kaffe, nu skal jeg se om jeg rammer kaffe eller den gør det der. Ja, yes. Det gør du. Jeg kan godt lide, at der er en kopvarmer. Så, ja, og ved at når jeg har kopvarmer og mælkevarmer sidder også til, så kører den altså, den sprøjter simpelthen over det hele, så det bliver simpelthen... Men det er meget godt, du lige siger det inden. Ja, det gør den så. Skal vi ikke smage? Jo, meningen er, at vi skal smage på det, og vi ved jo ikke, hvilken en af de her, der er fra hvilken maskine, Peter. Tag du fra den anden side, fordi så... Ja, det er en lille blindtest, som prøver at smage, hvad I synes, det smager den samme kop. Åh, det er ikke så godt. Den er lidt flad op, for fanden. Og der er altså en af dem... Kan vi så ikke aftage, hvilken side vi drikker af? Jo. Der er, som I kan se, så er der fire af dem, så er der en af dem, der jeg har taget op fra jeres lille køkken op fra sådan ren kolbekaffe. Der er en kolbekaffe? Ja, der er jo en almindelig kop kaffe, det er derfor, der er fire kopper, ikke? Lige præcis. Yes. De er mega tynde alle sammen. Ja. Det er helt vildt, det synes jeg. Ja, rigtigt. De er kørt fuldstændig... Det er den bedste. Ja, det har jeg også. Det er den bedste. Hvor er den fra? Det er den bedste. Jamen, vent med papiret om at se. Jamen, det er ham her. Det er ham her. Det er ham her. Yes. Ej, det er den lille flydermaskine, som Anders havde derhjemme. Jeg synes, de andre tre her, de smager fuldstændig ens. Det er så den almindelige fra køkkenet. Så vores lille test. Det var den dyre. Det var den dyre. Og det der, det er så den der. Så det vil sige, at hvis vi en lille, hvad hedder sådan noget, ikke... Rigtig barista, som jeg tog med. En ikke-videnskabelig test udført tak, Peter, af to eksperter. Så er vinderen altså den der. Ja, det må man nok sige. Prøv at høre, David, du er på vej til Amerika, og det er du for at købe iPads, yes, som du skal teste næste gang, du er i studiet her. Ja, jo, det god fornøjelse. Tak skal du have. Ciao, Bella. Køb rigeligt af dem. Vi skal op til det mere. Ja, kaffen.